Hej. Ah, hvor hyggeligt. Ja, vi sidder her snart på vej i seng. Hej. Det kan jeg godt forstå. Og han er blevet stor. Ja, for fanden. Går det godt deroppe? Dejligt. Nå, for fanden. Hvad så? Det er bare din lyd. Det er bare, hvis du tager på hver telefon. Nå. Kommer det til at lægge til hver? Ja, det er... Nå, det er måske. Okay. Hvor hyggeligt. Nå, hvor hyggeligt. Er det det, du vil hjem og lave noget i stedet for? Åh, for fanden. Tillykke. Ja, gang i jer. Det er også fint. Så passer det jo meget godt. Hvad skal du bruge sin på? Not to the Clippers, but they will. Men det er, altså, CU-vejlederen har sagt god for det, eller hvordan... Så det er bare... Du er ligeglad, hvad det er. Bare en af dem. Nice. Hvad har du søgt for noget? Hvad har du søgt for noget? Nice. Ja, er det sidste tur så? Er det også sidste tur for den, eller hvad? Passion is the enemy. Mercy defeats us. Do not disappoint. Ja, der er ikke nogen, der får noget at vide af det. Okay. Og hvad så bliver det sådan noget udgang, hvis jeg kommer til show? Og du vil ikke mere over på den anden, det er lidt for hårdt med børnene eller hvad? Hvor gammel er han nu? Oh, kom nu. Så han lavede fire rundt. Så han lavede dog. Perfekt. Så får du også taget. Ja, selvfølgelig. Dejligt. Dejligt at se ham. Så må du have en dejlig tur. Og helt stop, ikke? Så må du have en dejlig tur med Toulouse-vangen. Og nu vil jeg tillykke med den nye, med den næste. Det er det spændende sådan, sådan. Jamen, det er bare sådan, at er stor, ikke? Så kan jeg godt forstå, at du skal tage hjem og der kommer en til. Jeg må kaste lidt på dig. Åh, oh, for helvede. Lækker den anden. Ja, vi gør så tillykke med det. Hils. Vi ses. Hej.
I will not fail. Hey, green beans. Catch this. I am a living tidal wave. Was born to vanquish. How can this be? I'm not going to give my body a chin. Bring him down! Yeah, no one is here. Hold on. Yeah, det er i hvert fald min skyld, at de andre de har så mange. My veins bleed molten steel. Han er så dramatisk ham her. Han siger altid sådan nogle dramatiske ting. Prøv sådan lidt. Gebrokken. Ej, var han bare en ninja, ham der? Det var
Det er irriterende, mand. Det sker slet ikke lige. Jeg har en dum bane, eller fordi at jeg holdt pause, eller et eller andet. Undskyld, jeg ødelagde det. Helvede. Got no mojo. Doubt me and die. Ja, præcis. First-rate medical assistance! Ej, okay. Nå, men det var ikke så godt. Lort, mand.